Det er blevet nytår, og her på tærsklen til det nye år, så er der grund til at sige tak. Tak til de tusindvis af aarhusianere, der har været med til at gøre Aarhus til den by, vi er. En rigtig dejlig by at bo i. En by, hvor der er masser af muligheder, hvis man rækker ud efter dem. Det har været et forrygende år med kulturhovedstaden. Der er så mange mennesker, der har været med til at sikre, at det lykkedes både at øge vores kendskabsgrad, styrke vores brand, men ikke mindst skabe en stor stolthed i hele Aarhus. En stolthed over, at vi kan løfte et stort internationalt projekt og gjort det med en kvalitet, der har været helt i top. Tusindvis af frivillige har været med til at få året til at lykkes. Været med til at skabe begivenheder, der kommer til at fæstne sig i vores bevidsthed i mange år, og nogle af dem for hele livet. Selv husker jeg specielt åbningen som noget af det allerstørste, jeg overhovedet har oplevet, da dronningen løftede vikingeskibet op og satte hele det store optog i bevægelse, og på den måde satte vores kulturhovedstad i gang. Nu er det rundet af, og vi ser tilbage på et år, som har betydet, at vi har fået i tusindvis af nye gæster, der har besøgt Aarhus og hele den resterende del af regionen. Og på den måde har kulturhovedstadsåret jo også været med til at trække os tættere på hinanden i hele den midtjyske region. Været med til at binde regionen sammen på en helt ny måde. Fra Hvide Sande i vest til Aarhus i øst har man haft kulturbegivenheder, der har været med til at gøre os lidt klogere på os selv og på hinanden. Og der har været fart på, ikke kun i kulturhovedstadsåret. Aarhus er også en by, der oplever en enorm vækst og udvikling i de her år. I 2008, der var vi 300.000 indbyggere i Aarhus. Nu skriver vi 2018, og vi har passeret borger nummer 340.000 i Aarhus Kommune. Den vækst skal der selvfølgelig gøres plads til, og det er jo et udtryk for, at Aarhus er en god by at bo i. Der er masser af muligheder, uanset om det er job eller uddannelse, man er på jagt efter. Ja, så er der muligheder at række ud efter. Aarhus er grundlæggende en god ramme om menneskers liv, og det er noget, der tiltrækker. Og det betyder selvfølgelig også, at vi oplever en stor forandring af vores by. Vi går fra at være en middelstor by i Europa til at være en egentlig europæisk by med en hel masse storbytræk. Vi bliver flere, og dermed kommer vi også til at bo lidt tættere. Der er trængsel på vejene. Vi skal sørge for, at vi har en rigtig god kollektiv trafik, der sørger for, at folk kan komme rundt i vores by. Og heldigvis er letbanen i gang, så vi nu kan komme lidt nemmere rundt end hidtil. Så fremtidens Aarhus tager form. Og det er jo en by, hvor job, uddannelse, et godt sted at bo og masser af muligheder er det, der skal være kendetegnet også i fremtiden. Så når vi bygger fremtidens Aarhus, så skal vi huske på, at vi bygger for mennesker. Og al den her vækst, den her udvikling, der sker, det er, at virksomhederne klarer sig godt. Ja, det er jo i sig selv kun vigtigt, fordi det skaber grundlaget for at skabe gode rammer om menneskers liv. Og at det er på de mennesker, der bor i Aarhus' betingelser, vi udvikler byen. Og det skal vi gøre med en stærk tro på, at det fundament, vi bygger på, er stærkt. At den sjæl og den ånd og den historie, vi bringer med, den skal vi passe på, samtidig med, at vi udvikler. Og det er det, der må være ambitionen, også i 2018. At vi bygger videre på alle de gode ting og får rettet op på det, der ikke fungerer godt nok, som det er i dag. 2018 bliver jo et fantastisk spændende år. Vi går fra at være europæisk kulturhovedstad til at være europæisk frivillig hovedstad. Og det betyder jo, at vi får en anledning til at anerkende og sætte pris på de mange, mange aarhusianere, der hver eneste dag yder et stykke frivilligt arbejde, både for sig selv og for andre, ikke mindst. De fortjener et kæmpestort skulderklap. Vi ved faktisk, at det er over 40% af aarhusianerne, der jævnligt yder et stykke frivilligt arbejde, enten i vores idrætsforeninger, i vores sociale område, eller nogle af de mange, mange andre steder, hvor der bliver ydet et stykke frivilligt arbejde. Og de fortjener virkelig en stor anerkendelse og ros.
Og så handler det selvfølgelig også om, at når man nu har en titel som europæisk frivillig hovedstad, at vi også bruger det til at udvikle hele frivillige området. At vi får taget nogle af også de lidt svære diskussioner, der handler om, hvor går grænserne for, hvad vi kan forvente af hinanden? Hvor går grænserne for, hvad der er en kommunal kerneopgave, hvor det er fagprofessionelle, der skal løse opgaven? Og hvor kan frivillige komme til at spille en større rolle, end de gør i dag? Hvordan er det, vi skaber motivation og engagement for, at endnu flere har lyst til at yde til frivilligt arbejde? Alle de ting kommer vi til at bruge kræfter på i 2018. Samtidig med, at vi skal bygge videre på alt det gode, der får smilet frem i kenderne i Smilets By. Jeg glæder mig til at tage fat på alle de mange, mange opgaver, der ligger og venter på os. Vi kan kun gøre det, hvis vi løfter i fællesskab. Og der er Aarhus heldigvis ikke større, end vi godt ved, at hvis vi skal lykkes, også med de store ambitioner, vi har, ja, så skal vi gøre det sammen. Så skal vi løfte i flok, og det glæder mig til at gøre sammen med alle jer, der gerne vil være med til at udvikle Aarhus. Det bliver et spændende år, vi går i møde. Vi kommer til at forhåbentlig at kunne ride på et opsving, og det gør også, at vi i økonomisk forstand skal have endnu flere med. Der er flere, der skal i gang på arbejdsmarkedet. Nogle af dem, der i dag sidder på kanten af vores arbejdsmarked, skal ind og i gang. Virksomhederne skal tage et endnu større ansvar. Vores medarbejdere på beskæftigelsesområdet skal gøres endnu mere umage med at få nogle af dem, der har sværest ved at komme i gang på arbejdsmarkedet, ud og få noget at lave i dagligdagen. Det glæder jeg mig til at tage fat på sammen med byrådet. Og jeg vil gerne benytte lejligheden til at invitere alle de gode kræfter indenfor i arbejdet med at udvikle Aarhus. Jeg håber, I har haft en god jul. Jeg håber endnu mere, I får et fantastisk nytår og et god 2018. Godt nytår.